fortsætter mod Vejle. Ja, meget. Godt. Vi skal lige have pulsen lidt smule her. Og det her trick kan vise nu, det hedder som sagt et backflip i min verden, og derfor har jeg den her nakkekrav på, som hænger her. Nu er det også uheldigt at lande på mit hoved. Så er det ikke nakken, jeg brækker, så er det til gengæld bare en rygvivl. Det er dog bedre. Det er dog bedre. Er I med? Jeg har lovet mine forældre, hvis jeg gør det her, så skal alle tage fuldstændig amok. Er det ikke godt? Ja! Sidste stoptog for i dag! Til at gøre det en gang til. Ja! Okay! Så skidt da! Tager vi det en gang til? Din mor Og kig starter der ikke, og du skal ind. Det er godt, Peter. Sikkerhed frem for alt. Er I klar? Det er en fed weekend, vi har gang i her, hva'? Jeg er nødt til at brække mig fuld, så høj er jeg lige nu. Det gik godt for mig. Nej, det var ikke noget. I går Sønderborg, i forgårs Helsingborg, i dag i Odense, i morgen Sofa. Er I klar? Ja!